Ja, jeg vil så snakke lidt om binomialfordeling, og først vil jeg lige uddybe, hvad binomialfordelingen er. Det betyder, at det er sandsynligheden for at få r antal succeser ud af n antal gange, man foretager forsøget. P, så er sandsynlighedsparameteren P, er så sandsynligheden for succes. Og så R her, det er så antallet af succeser, der er. Så man kan se, så finder man så binomialfordelingen ved at sige binomialkoefficienten gange sandsynligheden for succes opløftet i antal succeser, gange med sandsynligheden for fiasko opløftet med antal fiasko. Og dernede så er vi skrevet op, at S det står for succes, det er så lige med P, som er sandsynligheden for succes, og så F er fiasko, som så er lige med 1 minus succesen for sandsynligheden for succes. Det må så være fiasko. Nu har vi fået baggrundsviden, så vil jeg lave et eksempel. Kan vi filme herovre? Det skal også lige siges, inden vi går i gang med eksemplet, at når man snakker om binomialfordeling, så skal forsøget, det skal indeholde kun 2 udfald, det vil sige enten vi bruger så fiasko og succes, og så skal, når forsøgene ligesom udføres, så skal de være uafhængige af hinanden, det vil sige, at sandsynligheden for succes eller fiasko ikke bliver større eller mindre efter nogle forsøg. Så sandsynligheden for succes skal være ens, hver gang man foretager forsøget, og de skal være uafhængige af hinanden. Vi ser så på et eksempel, hvor vi kaster med en terning, og vi siger, at succesen er, hvis man får succes, hvis man får et øje eller 2 øjne. Og sandsynligheden for så at få succes, det er så 1/3. Og sandsynligheden, altså fiaskoen må så være 3, 4, 5, 6, og det er så det samme som at sige 2/3. Er der sandsynligheden så for at få fiasko. Og vi siger, at vi slår med en terning 6 gange, og vi får 2 succeser. Der er forskellige måder, det kan se ud på, når man slår 6 antal gange, og så får 2 succeser. Vi har taget udgangspunkt i et eksempel, som hedder, at man får succes, fiasko, succes, fiasko, fiasko, fiasko. Når man så tager, sandsynligheden for at få lige præcis den her kombination, den er så sandsynligheden for succes gange sandsynligheden for at få fiasko, og så videre til gangen, fordi det er et både-og-princip, da fiasko også kan optræde som det første. Og ja, sådan. Som vi forklarede i starten, så var P defineret som succesen, som sandsynligheden for succesen, og der er 2 succeser, så tager man så gange med P 2 gange, og så tager man så dertil gange sandsynligheden var for fiasko, da vi har 4 fiaskoer her. Det ser så sådan ud. Og det her, det forkorter man så til P opløftet i anden gange med sandsynligheden for fiasko opløftet i fjerde, da man trækker det her sammen. Så hvis man bare ser på det her udtryk, så giver det ligesom sandsynlighed for at få lige præcis den her kombination. Men det vi er interesseret i, det er at finde ud af, hvor mange forskellige måder man kan få 2 succeser på ved n antal gange, og derfor skal man gange med binomialkoefficienten. Som sagt, så er antal succeser n antal gentagelser af forsøget. Ser vi så på en vilkårlig hændelse, så vil der være eksempelvis, første udfald vil være succes, og så helt op til r antal succeser, for vi har r er jo antal succeser. Så må fiasko så være en oveni det antal succes, der er, 2 oveni, og så helt op til n antal. Da n er ligesom det antal gange, vi laver forsøget. For at finde netop, sandsynlighed for den her kombination, så siger man så sandsynlighed for succes, gange sandsynlighed for succes, og så videre, som vi har skrevet her. Så kan man udlede det til at være, det skal være sandsynligheden for succes er antal gange,
gange med sandsynligheden for fiasko. N minus er antal gange. Der er dog antal af succes, og N var antal af alle de gange, man gjorde, så derfor må fiasko så være ligesom differencen mellem N og R. Det kan så skrives ned til, at vi har R antal gange af P, så siger man så P opløftet i R, gange med E minus P opløftet i N minus R. Altså antallet af fiaskoer. Og igen, som vi forklarede før, så skulle man så gange med binomialkoefficienten, da man ikke var interesseret i netop, altså da man ikke kun var interesseret i netop den her rækkefølge.